Nu skal han ud i hest. Der var jo lige lidt logistik med at få ham ind og ud af huset her. Han måtte lave en rampe herude og sådan noget, så han kan gå og være, ikke? Og jeg har været nødt til at ansætte en assistent, ikke? Hvis jeg nu bliver syg, ikke? Hvad gør vi så, ikke? Og nogle gange, når man skal have det, så står man og slager. Ej, det er jo ikke til for. Vi var sådan helt. Vi spiller kun fire gange her i musikken. Den her forestilling. Ja. Der har vi to andre. En forårs og en efterårs. Det her er vores særforestilling. Det er kun her.